Ja, kører vi. Der har været en ændring. Så skal man nok have fat i den store spritflamme. Hvorfor? Så kører den jo hurtigere. Nu må den så køre hurtigere. For at få mere effekt. Og hvor går den skæver ned? Det gør det ikke alligevel. Får der ikke mere effekt ud af det, gør du? Du får ikke en bedre nyttevirkning af det. Du deler med al den tiden om at brænde. Du får ikke bedre nyttevirkning, men du får bedre effekt. Ja. Det er jeg ikke sikker på. Bedre effekt. Ja. Det kører hurtigere. Ja, det er rigtigt. Ja, det er med nyttevirkning, vi går efter. For højere effekt. Højere effekt. Jeg kan ikke forstå, at de andre har fået så høj nyttevirkning. Nej, det er ikke også som et drikkehold. Så de har fået 0,06 i nyttevirkning. De har fået 60 gange med det. Hvad? De har fået faktisk 6 med det. Det er altså ikke rigtigt. Og det bedste virker lidt vildt. Hvad? Det ved jeg godt også. Hvis de ramte magisk. Det var meget sådan svingninger. Det tror jeg ikke. Det sker ikke så meget. Det står bare på 20-19 styks. Jeg skulle lige ved, den kan med et lys. Hvad? Jeg siger lige ved, den kan med et lys. Ja. Man kan køre noget længere tid, hvor du skal stå og alt muligt derhen. Det var sgu også hurtigt. Det var også fedt. Jeg tror ikke, der er så meget med at komme efter. Den bliver bare på de der 19-20 stykker.